Jamen, når man er ude og kigge efter kollaborative robotter, så bliver man tit mødt med, at kollaborative robotter de er sikre. Og det er jo selvfølgelig også rigtigt. Altså snart du putter et andet værktøj på, eller du begynder at putte et andet objekt, du skal håndtere på, så begynder der at være en situation, hvor du er usikker på, om det er sikkert. Fordi hvis du putter en kniv på en kollaborativ robot, så bliver det en farlig applikation, og derfor skal den risikovurderes. Altså en af de læringer, vi har gjort os, det er for det første, at vi typisk får noget hjælp i forhold til risikovurdering. Selvfølgelig vi har interne kompetencer, der godt kan gøre det her, men for vores fabrikker, det giver det også mening at få fat i eksterne leverandører til at lave den risikovurdering. Og den anden ting, det er, at typisk når man kigger på, snakker med nogle leverandører af kollaborative robotter, så siger de også, at alle kan programmere dem. Fordi oveni at de er kollaborative, så er de typisk også anderledes, eller i hvert fald nemmere at programmere. Men hos os, der har vi så også valgt at sige, at en operatør behøver ikke nødvendigvis at programmere robotten, fordi at når man er færdig med at lave et nyt program, så skal den i princippet også risikovurderes igen. Og det betyder også, at fleksibiliteten i forhold til, at man bare lige laver et eller andet om, den er lidt svær at implementere i praksis. Netop fordi, at du skal ud og være sikker på, at det system, du får lavet, at det er sikkert. Og det er de rigtige mennesker, der har de rigtige kompetencer, der har verificeret, at det er sikkert. Det vigtigste ved kollaborative robotter, det vil sige, det er rent faktisk sikkerheden. Og sikkerheden, der er det aller vigtigste, at man rent faktisk begynder at arbejde med sikkerhed, så snart man har ideen til applikationen. Så det vil sige, når du begynder at kigge på de emner, du skal arbejde med, når du begynder at kigge på det værktøj, du skal arbejde med, så prøv at tage sikkerhedsdiskussionen med ind med det samme. Fordi det kan være, det alt for sent at lave det om, når du kommer og har implementeret robotten og finder ud af, at der er noget, der er lidt farligt.